Goddag, mit navn er Nikolaj Bo, og jeg er administrerende direktør og grundlægger af The Right People AS. I denne her video vil jeg fortælle lidt om konceptet bagved The Right People. Min egen baggrund er, at jeg i 10 år har arbejdet med business-to-business, salg og marketing, og havde egentlig en oplevelse af, at de nuværende erhvervsdatabaser ikke var tilstrækkeligt opdateret eller detaljeret, for så vidt angår alle de personer, som arbejder i de større organisationer. Her er der jo en lang række mennesker, som har et fagligt ansvarsområde. Mange ændringsforslag fødes hos den gruppe af mennesker. Det kan godt være, at det så vandrer højere op i organisationen, men det kommer fra dem. Og pointen det er, at dem har man indtil nu haft svært ved at se, hvem faktisk er. Det gør vi noget ved. Vi researcher ved hjælp af en lang række offentligt tilgængelige skriftlige kilder. Det kan være aviser, fagtidsskrifter, sociale medier, hjemmesider, jobannoncer, og sammensætter dermed et billede af, hvem der træffer hvilke beslutninger. Og alt sammen putter vi ned i en database. Kontaktdatabasen bruger vi til at hjælpe med 3 ting. Headhunting, markedsanalyse og til at hjælpe vores kunder med at opnå bedre resultater med deres salgs- og marketingsindsatser. Det kan du se mere om i de andre film her på kanalen. Filmene om optimeringsmuligheder inden for salg og marketing er delt op i forskellige målgrupper, så du kan vælge den målgruppe, som passer bedst til dig.